Jeg er vågen. Ja, godmorgen. I dag skal vi lave en Get Ready With Me. Tjener, bevæg min puder, okay? Fordi ellers så kan jeg virkelig ikke bevæge mig, fordi jeg er en bamse. Ved du hvad, faktisk ryk puden herhen. Vent. Nej, ikke der. Længere derovre. Længere derovre. Nej, længere derovre. Se. Se her. Hvor tog du mig i hovedet? Okay, så... Ja, her. Ja. Så... Okay, som sagt. I dag skal jeg lave en Get Ready With Me. Ja. Så jeg skal faktisk ud og lege. Det er derfor, jeg skal give en Get Ready With Me. Fordi at min familie siger... Eller min tjener siger, at jeg skal ud og lege. Det er bare virkelig kedeligt, altså. Fordi at jeg er jo sådan en vintage bamse, der ikke går udenfor. Der er ikke noget internet. De fleste steder der er i hvert fald ikke noget internet. Men... Og det regner i dag, så i dag er det bare virkelig nedtur. Nå, men nu skal jeg have noget mundmad. Der er så langt at gå over til det dumme morgenmad. Men det er sådan noget vintage, virkelig lækker morgenmad. Her er det. Og det smager bare så godt. Jeg håber virkelig, at skålen var spiselig. Nå, men lad os tage noget vand. Nu skal vi over og gøre klar på badeværelset, hvilket jeg hader. Hvorfor må man ikke bare være sig selv med sin egen lugte? Okay, nu er jeg her med min badeting. Nu lader jeg bare min tjener tage over. Ja, nu tager jeg over. Selvfølgelig, Pjuske. Nu skal vi bare lige have tingene ud herfra. Okay, så vi starter med den her jordbærdrik, fordi Pjuske kan ikke lide smagen af tandpasta, så det hjælper det lidt. Men han kan egentlig bare virkelig godt lide den, og den smager også fint. Jeg har selv prøvet. Ja, det smager godt. Nu tager vi tandpasta. Det er med pebermynte, som han hader. Det er derfor, han fik den der jordbærdrik. Og det er faktisk også hans yndlingstandpasta, det her. Så nu får vi egentlig bare... Vi åbner lige hurtigt lidt. Nu får vi egentlig bare lidt tandpasta på tanden. Basten. Og Pjuske, du skal åbne. Åben. Du skal, Pjuske. Ja, dygtig, Pjuske. Du er så god, Pjuske. Okay, så nu har vi egentlig bare sådan en jordbærdrik, fordi at der er jo selvfølgelig stadig smagen af tandpasta i hans mund. Det er sådan en af de store. Af de små dele, så skal han i bad. Det her, det er hans shampoo. Den dufter rigtig godt, og det er for det her mærke. Så nu tænder jeg lige vandet, Pjuske. Så nu skal vi have shampoo på dig. Og nu skal vi lige vaske dig lidt. Så nu skal han have balsam på, så han bliver virkelig dejlig og blød. Og det er også for det samme mærke. Sådan der, så har han fået det på. Nu tørrer vi det lige ud. Og ja, nu skal jeg selvfølgelig bare lige pakke alt det der sammen, fordi det kan Pjuske have dreng, fordi han ikke har noget bevægelighed i sin arm. Nu er jeg færdig med at være på badeværelset. Sikke en skandale. Du var virkelig ikke klar at få gjort alle de der ting, vi så. Men nu skal jeg have mit meget vintage tøj på. Så tjener, åben. Tak, tjener. Det var det mindste, du kunne gøre. Hvor er min vintage bluse? Det kan simpelthen ikke passe. Det kan virkelig ikke passe. Jeg kan ikke finde den. Den er lige der. Upsis. Nu skal jeg bare lige have mit vintage halsbånd på først. Og det er så dejligt. Det er meget dejligt. Nu har jeg fået mit vintage halsbånd på. Det er bare et virkelig dejligt halsbånd med nogle virkelig flotte farver. Nu skal jeg have min vintage tøj på. Nu har jeg fået min vintage tøj på. Så ja, nu skal jeg egentlig bare op og have min regnfrak, fordi det er jo sådan en skandalisk hund, for jeg kan jo ikke lide det for satan. Nå, nu har min tjener min regnfrak. Nu skal hun bare proppe den på mig. Det er en super dejlig vintage regnfrak. Nu har jeg den på. Nu skal jeg have min super vintage regnstøvler på. Det er sådan en dejlig blå nu, og de beskytter faktisk virkelig godt mod ens tær, fordi min polo skal ikke blive våd, og det har regnet i net. Og åbenbart skulle jeg ud, så er de på. Nu skal de slappe af. Nå, men nu er det tid til at gå udenfor. Så er vi udenfor på den her hoppeting. Og ja, jeg skal egentlig bare ud. Jeg faldt. Nej, tjener. Jeg ligger her, tjener. Jeg kan ikke lide det, tjener, stop. Tjener. Hvad fanden laver du, tjener? Okay, tjener, nu slapper vi lige lidt af, ikke? Jeg kan jo ikke lide det, jeg føler mig meget utilpassen med det, faktisk. Ej, tjener, det kan faktisk ondt, det gider jeg ikke. Jeg bliver også helt våd og beskidt, selvom jeg har mit vintage egentøj på. Nu skal vi så lige ned igen, og vi har faktisk høns her. Så det var en lille høn.
Jeg kunne springe over det, jeg var så på. Skal vi se, om jeg kan gå på lige? Det tror jeg faktisk godt, jeg kan. Jeg er så dygtig. Jeg sidder af, jeg faldt. Tjener, rejs mig op igen. Okay, tjener, du filmer lort. Tjener, sådan der. Nu kan jeg igen, jeg kan godt. Jeg faldt igen. Jeg gider virkelig ikke at være her mere. Men støvlen, nej, det var også en dum dag i dag. Jeg sagde, at vi skulle gå uden for den om. Det var det. Tak fordi I så med til Get Ready With Me-videoen. Jeg håber, I kunne lide det, og subscribe, hvis I vil se andre videoer med mig. Bye bye!